Hvad sker der derude? Det er Pami her. Jeg vil bare lige sige, at det her det er nok en af de aller sidste undergrundsvideoer, I kommer til at se på kanalen her. Der kommer til at ske nogle ting i mit liv og med kanalen, som kommer til at kræve nogle justeringer og ting og sager, men jeg annoncerer nogle ting, så snart at ting er kommet helt i hus og skrevet under og så videre derude. Men der er masser af spændende ting, I kan se frem til. Men bare for at sige, at det her lager mod enden. Men tak for i hvert fald alle de sådan, du ved, bidrag, der har været gennem tiden, og sørg nu for at få fyldt det kommentarfelt. No One, han er en af dem, som også har taget det seriøst, det der med, at undergrundsartisterne ligesom skulle prøve at støtte hinanden, du ved, give noget feedback til hinanden, og du ved, på en eller anden måde give en fuck for de andre undergrundsartister. Det har han faktisk været rigtig god til. Der kommer en ny sang med en musikvideo, der hedder Venstre Vognbane. Hvad skal vi have set? Lad os tjekke den ud. Den er produceret af Emilionær, og jeg tror ikke lige, jeg har fået videocredit, men det får vi lige kigget på. Fang mig i venstre side, andre i halvgear. Ligner blusen skræs ud, det er bare cashmere. Hvor ser jeg mig selv igen en anden fyr? Det var sådan lige nogle af de første tanker her, du ved. Det er ret interessant, at det virker ikke til, at No One, han sådan låser sig fast på en bestemt stil. Så jeg glæder mig til at se, hvad det er, han finder som sin foretrukne stil en dag. Det var omkvæd og intro og sådan nogle ting. Jeg tænker ikke, det var meningen, men i starten af, der kunne man ligesom se, at der sad en i en anden bil og filmede ham. Jeg aner ikke, om det var meningen. Det så i hvert fald bare sådan lidt spøjst ud. Vi skal have hørt vers 1. Du siger, at jeg er så venlig. Jeg lukker øjne i Aarhus som Helmi. Og jeg er så heldig. Hvordan kunne jeg da nogensinde finde mig sådan en pæn pige? Jeg er giftig på kanten som en kobraslang. Ikke noget, der gjorde mig bange. Jeg husker skolegang, hvor vi så op til alle de store drenge. Nu går det hurtigt ud i venstre side. Hvordan vi gør det, vil de gerne vide. For i tiden, jeg var det sorte for i familien. Derfor nu, jeg knokler hårdt, så jeg er aldrig hjem. Ja, vi bringer heldet som et talisman. Hvis der er kontakten, der advokaten, kom kig tal igennem. Dommer videre, ja. Altså jeg føler sådan, at man kan høre, at den der kvalitet, den faktisk er der. Jeg er bare ikke sikker på, at det er produceret stærkt nok, sådan så at man mærker det, som han har tænkt det inde i hovedet. Du ved, det rammer ikke sådan specielt tungt. Og du ved, for eksempel bilen, the visuals, du ved, videoen, du ved, det er sådan lidt tungere, end hvad lyden er. Jeg håber, det giver mening, men altså, ja, det er fandme også svært, fordi der er kvalitet, men der er også... Jeg skal lige sådan se det færdigt, og så får vi lige det, ved... Vi får lige fulgt op til sidst her. Kommer videre, jeg vil ikke vågne op. Kommer steder, men ingen sommer. Fang mig i venstre side, andre i halvgear. Ligner blusen skræs ud, det er bare cashmere. Hvor ser jeg mig selv igen en anden fyr? Hun kan se mig gå først, jeg som en anden fyr. Du kan fange mig ud i venstre Jeg skal også faktisk lige skynde mig at give ham et skud ud på grund af hans lyrics og sådan nogle ting. Det er også tydeligt undervejs, at det er vigtigt for ham, at han egentlig rapper godt. For eksempel du ved, det her med kobraslange, gjorde mig bange, skolegang, store dreng. Og jeg synes også, jeg har sagt det lidt i de andre sådan No One videoer, at der er noget kvalitet her. Jeg mangler bare et eller andet, som får det hele til sådan at være next level. Jeg synes, der var et mismatch imellem sangens lyd og the visuals her, det må jeg sige. Det var for let og for happy i lyd og i udtryk og sådan nogle ting sammenlignet med videoen. Jeg synes simpelthen ikke, altså, at det passede sammen. Du ved, ikke så slemt som nogle af de der videoer, man har set, sådan noget med, du ved, when the song and the video doesn't match, du ved, sådan noget, det er... Et eller andet Barbie girl, du ved, in the hood, et eller andet sted. Det er ikke så slemt, du ved. Men der er sådan et eller andet mismatch, jeg føler jeg. I må meget gerne skrive, hvad I synes, fordi at... jeg føler, at No One, han er en, man skal holde øje med i fremtiden, måske. Jeg kan ikke vurdere det, faktisk. Jeg synes, det er svært at vurdere. Jeg synes, han har noget.
Og så ligesom om, at den sidste kant lige mangler, eller... Ja, det er fandme svært sådan at pinpointe. I må meget gerne skrive, hvad I synes selvfølgelig. Danmarks bedste kommentarfelt. En af de aller sidste undergrundsvideoer. Jeg kan ikke huske, hvor mange der er tilbage. Der er et par stykker tilbage, tror jeg. Og så lukker vi ned for det kapitel. Vi ses snart igen selvfølgelig. Peace.